of all of us on board Emirates Shares, I would like to thank you for choosing to fly with us today. I look forward to seeing you again very soon. Thank you and a very good morning to you all. Wow, British. Hungry, so as soon as this train ride, it's about 40 minutes. So as soon as we arrive at the hotel, I think we're gonna arrive around 1:30. But we can first check in at 3. So we're just going to give them our bags and then go out and find something to eat. I look super tired. Oh. Okay, så det her hotellet, vi har booket, det er super centralt. Det var det, der var vigtigst for os, fordi vi skal kun være her i 3 dage. Oh wait, I spoke in Danish. Oh my god, you guys. Okay, so this is the hotel we booked. It's really small, but it's very central, and that was what was most important for us because we only had 3 days to 2.5 days to explore. So it was very important for us that it was very like central. So this is the bed, and here we have shower and toilet and coffee table kind of area. Clothes can hang here, a little body mirror, and that's actually it. I think it's actually quite cute. My mom's trying to figure out how she comes out. Yay. Video. Vượt lại đấy, cái dòng này quất. Mình quất đi về đi nè này, mình vượt lại. Nó lạ là tụi mình cái dòng.
We are on our way to Buckingham Palace. I've been really bad at vlogging this whole trip. I've always been bad at vlogging because I forget. So I don't even think you guys have, like, I have filmed every single thing I did here in London. But I am actually really good at filming for TikTok. I think that is why I keep forgetting to film for YouTube, because when I'm done filming for TikTok, I totally forget to film for YouTube because it's this angle, and sometimes I have to like redo it, for example like food posts, then I just don't do it. So but here we are on our way to Buckingham Palace. This is the last day though. ไม่ตัวว่าที่มันไม่ได้มีเอากุจิไรดูออกมามีเนี่ยบอกไอ้เชี่ยนี่ตัววิตดาบยาอะไรตัวเดียวมัม Well, very shortly we'll be starting our onboard service. If you have a food allergy or would like information on specific allergies on today's flight, then please just ask a member of the crew. For those of you seated in Pabio, we'll be... So this is all I got from our London trip. I got a Slytherin scarf for winter, 2 tickets to Hogwarts, and bought this little cute book. And bought these 2, Minnesota and Pop Mart. None of them which I wanted, but still cute. And got this Pixie on the glow bronze stick from Boots. And I got this book, sticker book. It's a whole like book where everything is like stickers. And these small cat cards, both from Choosing Keeping, and this little souvenir of a bus. It's so cute. So everything I got. Kom med mig til en 3-dages og 2-nætters tur til London med min mor. Her er vi i toget og har lige lavet noget boller med ost som madpakke, så vi kan få noget morgenmad i toget. Og det smagte så godt, som det jo altid gør. Mums. Og her er vi, venter på metro. Hej hej. Der var virkelig mange mennesker, men altså, hvem er overrasket? Det er jo rejsesæson. Og her er vi kommet til Copenhagen Airport. Og totalt er det bare mig, eller når man er i security, jeg har bare lyst til at gå hen til et hjørne og bare græde, fordi hold kæft, man bliver bare totalt stresset. Ja. Så vi er kommet hen til sådan duty free. Jeg skal have noget, min mor skal have noget vand, jeg skal have noget Cola Zero. Og her er vi skal lige shoppe lidt, kigge lidt rundt. Vi købte jo ingenting, fordi vi har kun handcarry med. Intet plads. Nu skal vi have noget at spise. Min mor fik noget skyr, og jeg fik noget Caesar salad. Mums. Jeg var virkelig sulten, selvom den der bolle med ost havde lagt en god bund, men alligevel, jeg går lige med. Vi skal med British Airways, og her er så mig, som downloader The Boyfriend, og den nye sæson af The Bear. Jeg fik ikke set noget af det, fordi jeg crashede fuldstændig. Jeg tror, det var bare sådan med koma. Jeg var så træt. Men så lander vi jo så på Heathrow, og der var virkelig mange fly. TMI. Så her er vi på vej hen til togene. Hvis du lander på Heathrow, så anbefalingen er bare, at du bare tager
Elizabeth Line til Tottenham Court Road. Og så er du i Soho. Ja. Vi er endelig kommet til hotellet. Det er mega centralt. Det er lige ved Soho. Og her er udsigten. Men det er en mega lille seng. Ej, jeg får lige lov til at se sengen. Mega lille, men ja. Her kommer man ind, og her er et lille bord her, og så hvor man kan hænge sit tøj. Det er meget lille, men det er meget, meget småt. Men det er super centralt. Det var det, der var vigtigst for os. Her er badeværelset, toilettet og den lille bitte seng med vindue. Og super centralt. Efter vi havde stillet vores ting, gik vi ud for at få noget at spise. Bedste nudelsted, I bliver nødt til at prøve det her sted. Det var så godt. Efter vi havde spist, besluttede vi os for at gå en tur. Bare lige for at fordøje det hele, og bare for at se London. Det har været et stykke tid siden, jeg har været i London, og det var min mors første gang i London. Og her gik vi en tur i Soho Square. Der er selvfølgelig intet sådan rigtig specielt over den. Det var bare, vi ville bare gerne gå en tur, og det var ret smukt vejr. Og så tog vi selvfølgelig en tur til Neal's Yard og tog masser af billeder, fordi det var simpelthen så smukt med så mange flotte farver. Og så gik vi rundt og kiggede på desserter, selvom vi ikke kunne spise mere. Men det var bare alt det der med at se folk lave dessert. Jeg elsker bare at se det. Det ser så godt ud. Men ja. Og så gik vi ind i Minnesota. Jeg fik købt sådan en Sanrio blind box. De havde virkelig mange blind boxes. Det var virkelig, virkelig cute. Jeg ville gerne have købt mere, men jeg har bare ikke noget plads. Og så gik vi hen til den her butik, der hed Choosing Keeping. Jeg er ret sikker på, den hed. En drøm for alle stationærnørder. Altså, de havde så mange fede ting. Altså, jeg vil gerne have købt det hele, men altså, det var også lidt pricey, vil jeg sige. Men de havde rigtig mange flotte papirer, wallpapers, og de her stearinlys. Kæft, hvor så de bare sådan virkelig realistiske ud. Og så de her små kort. Jeg fik købt 2 kort med kat på. Jeg fik ikke lige købt den der, men jeg fik købt den der Merci. Og så fik jeg købt sådan en kat, der holder sådan en vinglas. Det var ret cool. Og så var vi hen i sådan en bogbutik, hvor jeg fandt de her vintage Vogue-blade. En kostede 175 pund. Like, what? Jeg ville gerne have købt en, men det var bare alt for dyrt. Vi besluttede os for at komme tilbage til hotellet og lige slappe lidt af, fordi vi er så trætte, og vi skal se en forestilling snart. Så vi var bange for, at vi ville falde i søvn i teateret. Så vi besluttede os for at komme lidt tilbage, tage en lille powernap. Og så er det ellers bare til hen til London Coliseum for at se Spirited Away-forestillingen. Bedste forestilling, jeg nogensinde har set. Hvis de kommer til London igen, så kan jeg virkelig anbefale, at I tager ind og ser denne forestilling. Det var så godt. Første dag i London har været fantastisk. Vi ses den anden dag. Vi startede vores nummer 2 dag i London ud med at spise noget morgenmad, og det var virkelig, virkelig et lækkert sted. Og så gik vi en tur hen til bussen, som var ret tæt på, for at tage bussen til King's Cross station. Og se lige, det er jo den britiske library, som er med i Harry Potter. Det var så vildt at se den. Den var så flot. Inden vi tog hen på King's Cross station, tog vi hen til det her sted, hvor der var virkelig mange husbåde, for at lige gå en tur. Ikke helt huske adressen, men hvis du skriver Word on the Water i Google Maps, så burde det komme frem. Vi tog der faktisk hen for at tage hen til den her lille bogbutik i sådan en lille båd, ligesom her. Men de havde først åbent kl. 12, så vi gik igen. Og så vi en kat, så jeg blev nødt til at gæle den. Det var bare så cute. Her var stedet, der var bogbutik, som du kan se, der står open at 12. Og det var ret tidligt, vi var derhenne. Vi skulle nærmest vente en time, så derfor besluttede vi os for at gå igen. Men klart en anbefaling at tage derover. Det er virkelig, virkelig cute sted. Og så vi de her kæmpe, hvad er det? Er det måger? Er det svaner? Jeg aner ikke, hvad de er. Men de var kæmpe. Og så vi de her and. Det er en and. De var også virkelig søde. Efter vi havde taget med sig billeder derover og havde set det hele, besluttede vi os for at gå tilbage til King's Cross station.
her er det så, vi nærmer os i hvert fald. De 2 steder lå virkelig tæt på hinanden, så det var virkelig fedt. Vi skulle selvfølgelig hen til King's Cross station for at se den ikoniske station, som er med i Harry Potter, og som Hogwarts Expressen kørte fra. Som vi kan se, der var rigtig mange mennesker, der skulle have et billede. Det følte vi ikke var noget, vi gad at stå i kø til. Men vi vil rigtig gerne hen til den her souvenirbutik, bare for at have en lille souvenir med fra London. Og prøv lige at se, det var en virkelig cute butik, men hold kæft, der var så mange mennesker. Så vi var færdige der, tog vi hen til bussen fra King's Cross station til Waterloo. Og fra Waterloo station gik vi hen til Westminster Bridge. Man kan godt beslutte dig for, hvilken side af det her Big Ben, som du gerne vil se. Vi ville gerne gå en tur på broen, så det var det, vi besluttede os for. Og så selvfølgelig rykke os tættere hen til Big Ben. Og her er vi så lidt tættere på. En lille 360 over stedet. Det var virkelig flot. Vi tog hen til den her park i nærheden, fordi det var så varmt, og vi svedte, altså mit bluse var gennemblødt. Og Westminster Abbey, hands down the best Abbey I've ever seen. Og så tog vi hen til Kung Fu Noodles igen, for at få noget aftensmad, og det var virkelig lækkert, og det her er, hvad man kalder knife cut noodles. Og så tog vi hen til 2 dessertsteder i Chinatown, for at købe de her desserter med hjem til hotellet, og ellers er det bare vores anden dag i London. Vores 3. dag og sidste dag i London var kun en halv dag, da vi allerede skulle tage flyet fra Heathrow kl. 8. Og her er os, som tager hen til Buckingham Palace. Vi havde ikke regnet med, at der ville være så mange mennesker. Der var så mange mennesker, det var propfyldt. Men her gik vi så en tur hen i, jeg tror det må være Buckingham Palace Garden. Ja, det ved jeg også ikke, om det er. Men virkelig flot. Så blev vi sultne, og så spiste lidt den her pandan bread, som vi købte i går. Den var kæmpe stor, men den var også bare virkelig, virkelig fluffy. Den smagte dog ikke så meget af pandan, desværre. Jeg har smagt noget, der var bedre. Men haps, så var vi ellers bare i flyet på vej tilbage til København Lufthavn. Det har været en virkelig, virkelig fantastisk tur. Og her er, hvad jeg fik købt i London. Tak fordi I så med.